Velkommen til den første tutorial, hvor vi skal tale om Counter-Strike. Med os i studiet, der har vi en af de helt store kaptajner kapaciteter inden for området. En mand, som vi kender her for i årtid, nemlig Jakob. Velkommen til. Mange tak. Og Jakob, altså jeg er jo sådan en, jeg har jo nærmest gået i klasse med Gravballmanden, så jeg har først lige opdaget det her Counter-Strike. Kan du ikke lige sådan ganske kort fortælle mig, hvad går spillet ud på? Altså Counter-Strike, det spil vi i hvert fald spiller, når vi spiller competitive, det er 5 mod 5. Terrorister mod politi. Terroristerne prøver at plante bomben, og politiet prøver at undgå det. Og så spiller man 30 runder på hver bane, så første hold, der når 16 vinder. Så i virkeligheden er det et super simpelt spil at komme ind i? Altså det er det, som vi tit omtaler som som e-sportens fodbold. Altså det er, du kan bruge 4 sten og en bold, så kan du spille. Altså det er meget simpelt i forhold til, hvis du skal ud i noget League of Legends eller andet, der bliver det lidt mere kompliceret. Altså det minder en lille smule om, der var lavet røde soldater, når man var lille. Altså det, der er så fedt ved spillet, og det er derfor, det kunne holde så lang tid. Man siger jo netop, at det er ekstremt nemt at lære, og det er ekstremt svært at blive god til. 6 a minute to learn and a lifetime to master, præcis, som man siger. Men prøv at fortælle lidt om historikken omkring det. Er det et gammelt spil, eller hvordan har det udviklet sig? Counter-Strike er jo faktisk ikke et spil. Counter-Strike er et mod, der blev lavet oven på Half-Life. Half-Life var sådan et singleplayer-spil, hvor du skulle igennem nogle baner, som en karakter, der hed Gordon. Der var så en, der sad og moddede, ligesom der er på mange af de her spil, og tænkte, det kunne da være sjovt at lave noget andet. Og så lavede han de første gisselbaner faktisk, hvor det så var set, der skulle ind og redde nogle gidsler ud. Og så har det bare udviklet sig derfra. Han spillede på en server med sine venner, så var der blev der sat nogle flere server op, og så er det så blevet så et decideret spil med tiden. Ikke? Altså jeg var jo inde og se Copenhagen Games, for nu vil jeg altså lige prøve at orientere mig i det her marked. Og der var jo masser af Counter-Strike derinde. Jeg synes, det var super fedt at se. Altså jeg fik kæmpe lige over at se det her, netop fordi det er så simpelt at forstå. Men en ting, som overraskede mig, der var så meget forskel på maps. Hvor stor en rolle spiller de her maps, og hvor mange er der egentlig? De bestiller det er en ekstremt stor rolle. Der er mange maps, men det man siger typisk, der er i den aktive pulje, som vi kalder det, er der 7 maps. Og det er de 7 maps, man kan ende med at spille på. Og det er helt bevidst. Altså der er nogle hold, der siger, vi kan simpelthen helt op på det her map. Det vil vi slet ikke spille. Så det er vetoer, det vil sige, at man kan fjerne dem, så man ikke skal spille dem. Og så der er altid nogle hold, der er gode på nogle maps, og det bliver så ekstra spændende, når nogle hold sådan møder hinanden på et map, hvor de faktisk begge to er gode. Så det betyder meget, ja. Altså den bedste eksempel kunne være, hvis Real Madrid skal møde Barcelona, og de skal vælge mellem 7 fodboldbaner, hvor man løber lidt hurtigere på den ene, og målet står lidt anderledes på den anden. Ikke? Og så er der nogen, der godt kan lide at spille på den ene, og nogen, der godt kan lide at spille på den anden. Men der er også et økonomisk spørgsmål i det her, fordi økonomien den har stor indflydelse på, hvad man kan købe af våben og så videre inden for spillet. Prøv at fortælle lidt om det. Altså man starter med $800 hver, og det køber man for i gunrounden, og så vinder man eller taber man runder derfra. Hver runde er der en win-bonus og en loss-bonus. Det hold, der vinder, får mere dollars, end det hold, der taber selvfølgelig, og der køber man så våben. Man kan så sige, at der er nogle enkelte ting, der kan give mere. Det giver lidt ekstra at slå en modstander ihjel med dårligt våben, et komisk våben, og det giver som terrorist giver det mere at få plantet bomben, og endnu mere at få sprunget bomben. Går der meget strategi i det? Ekstremt meget. Altså det betyder helt vildt meget, at du ved, hvornår køber modstanderne, hvornår sparer de. Det vil sige, hvis man lader være med at bruge sine penge, så har man de penge med næste runde, så man kan stille og roligt bygge en økonomi op. Og der er det her med resets. Altså hvis man taber en runde, får man en loss bonus. Den bliver større, jo flere runder du taber i streg. Så hvis du taber 3 runder, har du guld eller har du dollars nok til at købe, vinder den næste, taber igen, jamen så starter du helt ned fra bunden igen. Okay. Så der kalder man det, man kalder reset de andres økonomi, men det er lidt tærpet. Det kommer vi helt sikkert nærmere ind på i de næste par clips, men det er jo et sindssygt actionpræget spil det her. Og da jeg sad og kiggede på det første gang, tænkte hvor stor betydning har det, at man får plaffet en fra det andet hold først? Det betyder rigtig, rigtig meget. Altså der er jo, ligesom på et fodboldhold, er der 5 spillere med hver deres rolle. Og der er en af rollerne, hvor en er decideret ham, du sætter i en situation til at udfordre en mod en modstander. Og det der intricate betyder vildt meget. Banen er jo bygget op, så counter-terrorist politiet kommer først på de her bombesteder. Ja. Og de skal jo så forsvare. Ja. Det der sker så typisk, det er, at terroristerne angriber et af dem, eller faker, så du får dem til at rotere over til det andet. Så du vil gerne have dem spillet rundt, ligesom skakbrikker på en bane. Ikke? Hvis du får den første, jamen, så tvinger du dem til at rotere, fordi så mangler det en position. Så det betyder rigtig, rigtig meget. Men ja, det er ekstremt action-packed spil, og jeg vil sige, det som jeg tror, mange kan lide ved det også, det er i forhold til andre e-sportsgrene, der kan du altid vende en situation i Counter-Strike. Altså du kan altid, hvis bare du er hurtig nok eller rammer højt nok, så lige meget hvor dårlig våben du har, så kan du altid vende den. Altså jeg vil i hvert fald sige, at det fangede mig med det samme. Jeg synes, det var super fedt fra The Word Go, så det er 100% sikkert noget, jeg kommer til at følge med i. Det her, det var det første klip med Jakob. Vi kommer til at gå meget mere i dybden med, hvordan skal du spille på det her, fordi det drejer sig om, at vi vil gerne gøre dig rigere på den lidt sjovere måde, og det kommer Jakob til at hjælpe os med forhåbentlig. Ja. 7-13. Så se med i klip 2.